Hvorfor er det første formiddag her i søen Isdalen? Det er simpelthen den flotteste natur. Nu lover de faktisk, at i morgen der skal det give regn det meste af dagen. Så faktisk lover de voldsomt vejr. Så når jeg finder et rigtig lækkert sted, der er godt og velegnet, hvor der er lidt læ, så skal jeg slå telt op. Jeg skal have spændt tarp ud over, så jeg er sikker på, at jeg kan komme til at sidde uden for teltet i tørvejr og lave min mad og skal i morgen. Fordi det bliver nok bare en dag, hvor det bare regner hele dagen. Det blæser og blæser, og jeg har paddel i medvind et godt stykke i dag. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men når man ser længere ude, så er der bare bølger. Der er hvide skumtoppe på, og i aften skal det begynde at regne, og det skal det gøre i nat, og i hvert fald i morgen formiddag også. Jeg ved ikke, om det bliver hele dagen, men så nu har jeg har det her op, så jeg kan sidde under det her og lave lidt aftensmad.
Og så har jeg spændt en stor tarp ud over mit telt for en sikkerheds skyld. Så ja, så er der en chance for, at jeg tør. Men jeg ved ikke, hvad jeg har roet i dag. Det er ikke, fordi jeg har roet så langt. Stille og roligt har jeg bare nydt det. Passet rigtig godt på. Der var rigtig mange sten. Så, jeg har roet meget langsomt, fordi et par gange kom jeg til at ramme et par sten, der lige faktisk nogle ret spidse, nogle der stak op lige under vandoverfladen. Ja, så er det snart ved at være tid til at gå i seng. Nu er den 6:30 om aftenen. Solen er på vej ned, så nu har jeg gjort alt klart. Og så ja, så kommer regnen jo. Åbenbart en gang i aften, men det gjorde den jo også i sidste nat, selvom vejrudsigten havde sagt ingenting. Så mange steder, man kan komme i land fra sin kajak her. Så når man møder en sandstrand, der er nogle få stykker, jeg kunne se på kortet, der kom nogle længere hop igen, nogle 10-20 meter brede stykker sandstrand, så er det med at tage chancen. Der hvor jeg lå, der var jeg ved at overveje, nu da de havde lavet regn hele dagen, om jeg ikke bare skulle lade mit telt stå der. Det var rigtig fint, det jeg havde fået lavet.
Men jeg kan sige, at sidst på eftermiddagen skal det stoppe med at regne. Så nu valgte jeg, at jeg har den her vandtætte jakke på. Min ben bliver ikke våde, når jeg sidder i kajakken. Så nu pakker jeg det hele sammen, og så satser jeg på, at det ikke står nede i stænger, når jeg skal have telt op. For det skal jeg have gjort, inden det bliver mørkt. Og en pizzabrød og noget mayo. Se her, der opdagede jeg tidligere, at der var rensdyrspor langs med stranden her. Og så kiggede jeg herhenne, så var jeg sgu lige lidt i tvivl. Så kan jeg godt se, at det der det er et rensdyrspor, og så er der nogle poter her. Jeg tror, det er en hund. Ret store på. Det kan selvfølgelig også være ud, men jeg tror det er en. Jeg tror bare det er en hund. Men jeg har lige kigget. Jeg har lige set de her spor, og så sidder jeg her ind under tarpen her, fordi der det er små regnet. Det er lige stoppet med det, ellers har det regnet hele dagen. Så sad jeg derinde og kogte lidt vand. Og så fornemmer jeg, lige pludselig, så får jeg den der fornemmelse af, at der er et eller andet om bag ved mig. Og så drejer jeg hovedet, og så kan jeg se noget stort, der bevæger sig. Lige derinde i skoven. Altså 40-50 meter bag ved mig. Jeg fik lige lidt ståpels ned ad nakken. Og så opdager jeg så, det er to rensdyr. En brun, meget mørk ind, og sådan fuldstændig hvid. Så jeg skynder mig, da jeg ser, at de går lige herinde, hvor der går sådan, der kommer sådan en klippe der, cirka 50 meter inde. Der kommer de ned på den her side af den, og går den her vej hen stille og roligt. Så jeg skynder mig selvfølgelig over i teltet, får fat i mit kamera. Om på den anden side, der er lige så allerede et stykke op i skoven heroppe, og der når jeg lige at få taget et par billeder af dem. Fantastisk oplevelse. Og nok at sige, havde det nu været bjørnespor, der havde været hernede, så ved jeg sgu ikke lige, om jeg havde. Men jeg synes, det var særlig fedt at sove i telt her. Men der er selvfølgelig bjørn heroppe. Men jeg har sørget for, at der ikke ligger nogen madrester og noget som helst. Alt det er pakket væk, så der ikke er, så man ikke tiltrækker nogen rovdyr, fordi det har man ikke lyst til. Eller det synes jeg i hvert fald ikke er så fedt. Rensdyr, det var på min det var en af de ting, jeg håbede på, jeg måske kunne se heroppe. Der er en del rensdyr i området og sådan noget. Der er også bjørn. Dem håber jeg ikke på at se. Så skal det være, mens jeg er ude i kajakken, og der går en ind på stranden et eller andet sted, jeg kan tage et par billeder af. Pas mig fint.
besøg af to rensdyr. De er ret uberørte. Man kan nok ikke se dem gå på kameraet, men lige deroppe, der står den ene tyr. Den anden, den er heroppe et eller andet sted. Jeg kan ikke lige se, hvor den er hen nu. De stod begge to og kiggede ned på mig, da jeg gik over lynet, teltet op og tog mit andet kamera. Den ene der, den er i gang med at tæske en busk. Der er den anden op. Ja, de går der begge to. Det er ikke de samme som før, fordi før der var det en mørk og en hvid. Så det er to andre. Jamen, var det da fantastisk. Virkelig, virkelig flot, imponerende syn. Wow. Helt fantastisk. Vil jeg sige, det er en helt fantastisk morgen nu, klokken faktisk 11 om formiddagen. Jeg tror, jeg stod op klokken 7, og så fiskede jeg lidt, og lavede lidt morgenmad og lidt kaffe. Og klokken 9 gik jeg i gang med at pakke lejren sammen, og få pakket kajakken, fordi at, så var det meste duk ved at være væk, så jeg ikke skulle pakke det hele ned vådt.
Og altså, ja, der er jo ikke noget, der haster. Der er jo ikke noget, jeg skal nå. Nu tror jeg, at jeg... bortset fra, der er lige sådan en sidste lille lomme her, så er jeg oppe i den nordlige ende af søen. Der er lige sådan en lille vig. Og nu tror jeg, jeg ruer direkte over til den anden kyst, og så tager jeg den anden kyst tilbage nu her. Vinden den har været sådan lidt fra syd de sidste par dage, og været ret meget bølger på, men nu her er der jo ingenting. Og det er helt perfekt. Jeg så også et par andre i nogle kajakker, eller packcraft, eller sådan noget lignende her. Jeg tror, det var nogle sit-on-top kajakker. Der kom lige et par stykker, jeg synes, jeg kunne høre, de talte tysk. Men ellers, ja, så har jeg set de sidste to dage. Det er det dag tre. Ja. Og de sidste to dage, der har jeg set inde på land, så jeg en far med to børn, der stod og rensede en fisk, tror jeg, der lå en motorbåd. Og så har jeg set to andre i en kano. Det er det. Helt fantastisk. Så man kan sige, at jeg er ikke helt alene i vildmarken, men om ikke andet, så er der i hvert fald masser af rensdyr og alt muligt andet til at holde ind i selskab. Der er bare fuldstændig fred her. Bortset fra min tinnitus, så er der ikke en lyd.